Jeg har taget min gamle billedbog med, fra jeg var lille. Og den har jeg kigget i rigtig, rigtig meget. Og derfor så er det på tide at give de her billeder noget nyt liv. Det der med at give billeder nyt liv, det var også noget Jorn han gjorde. Her der har han taget et gammelt landskabsmaleri, og så har han malet en kæmpe ælling midt hen over det. Vi skal også eksperimentere med at give billeder nyt liv. Denne her babybog, den skal have nogle nye historier. Og jeg starter med flodhesten. Jeg vil give den en ny baggrund. Så den der flodhest, den er på ferie et helt nyt sted. Det kommer til at se ret sjovt ud med sådan en flodhest, der er inde i en stor by. Sådan cirka. Inden jeg limer det fast, så skal jeg lige have endnu et hus på. Det skal stå her bagved. Og et lille trick er jo ikke at lime det fast til at starte med. Så kan I lige mingelere lidt med det, indtil I er helt tilfredse. Så på med lim. Så er flodhesten lige pludselig rykket fuldstændig ud af sit vante miljø. Lad os se, hvad vi ellers kan finde på. Ja, ja. Nå. Den der giraf der. Den står stolt ude på savannen. Prøv at se her. Når nu giraffen ikke kan løbe væk, så kan vi lige så godt give den en meget fin hat. På med hatten. Nu er min gamle billedbog blevet til en helt ny, fiks og færdig billedbog. På forsiden er der kommet en rigtig sød tiramis. Herinde der har krokodillen fået sig en kongekrone. Flodhesten den var rykket på storbysferie, men der var en helikopter, der havde landet oven på den. Det er bare lidt tungt. Og her der er de der bjørne, de kom ud i en blomstereng, mens giraffen den har fået så grimt en hat på, at modepolitiet de har været ude at sætte den i fængsel. Og aben og elefanten, de har bare pyntet sig max op. Så, nu er den her billedbog blevet helt frisk og ny.